Og velkommen til den her video på Mutti og Truckers kanal. I dag er det hverdag med Mutti, men det er selvfølgelig ikke en helt almindelig hverdag. I dag har Trucker og jeg faktisk 26 års bryllupsdag. Det er helt vanvittigt. Det er jo helt sindssygt. What? En ting jeg er helt, helt sikker på, det er at Trucker han har glemt, at vi har bryllupsdag i dag. Så jeg vil selvfølgelig lige bevise over for ham, at det har jeg selvfølgelig ikke. Så jeg tænker, jeg skal lave lidt overraskelser til min kære mand i dag. Udover det, ja, så består videoen jo af en helt almindelig onsdag i familie Mønts liv. Nej, hun skal i skole. Nej, jeg skal klippes. Og ja, hvad der ellers sker, det må vi se. Men velkommen til den her video. Godmorgen. Godmorgen. Er du klar til en dejlig dag i skolen? Nej. Nå. Det skal ikke helt. Hvad skal du have i første time? Engelsk, tror jeg. Oh. Nej, det er jo så ikke så super. Det er jo så lige frem det, der ikke gør det super fedt. Kan du ikke lide engelsk? Nej. Nå. Det er onsdag. Ja, surprise. Nej, vi har dansk. Idræt. Idræt er aflyst. Woo! Og så har vi biologi. Oh. Nej! Hvad skal I vi så? Har engelsk, dansk, idræt. Hvad skal I så have, når de ikke har idræt? Det ved jeg ikke. Så skal vi sikkert gå en tur og snakke om idræt. Nå. Med alle mulige makker. Nå, men nu vil jeg lige køre dig til bussen, fordi jeg skal ned og træne. Det var dagens træning. Nu tror jeg, jeg vil prøve at tage i Kvickly for at se, om jeg kan finde nogle træstammer. Hold op, hvor er mit hår godt nok forresten ikke særlig pænt. Ligesom om, at mit pandehår blev lidt for kort. Men, nå. Ja, sådan ser jeg altså ud i dag. Øv, bæren havde ikke træstammer. Men bæren havde romkugler. Jeg har købt hans yndlingsvin. Han får blomster. Og hvad elsker han at spise til aftensmad? Smørbrød. Og hey, jeg har også købt en gave til ham. Den her bliver han så glad for. Det bliver lidt spændende at se, om han kan gætte, hvilken dag det er i dag, når der nu står de her ting til ham. Ja. Godmorgen, Max. Godmorgen. Så er det så med hverdag med Mutti igen. Og ved du hvad? Nej. Det er ikke bare en almindelig hverdag i dag. Hvorfor ikke det? Jeg troede lige, du skulle noget, var. Ja. Nej. Mor og far, vi har bryllupsdag. Nå. 26 år. Tillykke. Og det er helt sikker på, at far han har glemt. Det tænker jeg også. Her er dit SD-kort. Du skal i gang med arbejde. Tak. Nu er det blevet redigeringstid. Jeg skal redigere en lille video. Men jeg synes da måske lige, at jeg skal skrive et lille kort til Trucker. Da jeg og dig alt vidste, jeg du var mit et og alt. Tak for dig. Jeg elsker dig. Det er da virkelig sødt. Lille Max han er lige smuttet ned og træne, så han kan blive stor Max. Udover at jeg har iklædt mig en poncho, fordi jeg fryser, så har jeg selvfølgelig fået pakket Truckers gave ind. Og vin. Og blomster gjort klar. Og så skal vi bare lige have sat mit meget poetiske lille kort på. Så er det jo bare at vente på, at Trucker han kommer hjem fra arbejde. Jeg glæder mig. Jamen, jeg laver hverdag med Mutti. Og hvad så? Og så har jeg en lille ting til dig. Nå. Hvor er det børnekøbhjem? Hvor er det børnekøbhjem? Det ser da fint ud. Ja. Hvorfor skal jeg blomster? Jamen, er det ikke bare sødt? Jo. Og romantisk er det muligt? Ja. Jo. Hvad? Jo. Jeg har også købt en lille gave til dig.
Nå. Og hvad er det for en vin? En espresso. Hvad kan du godt lide? En espresso. Ja. Ja. Nå. Hvor er du heldig. Ja. Det er jeg da. Ej, og romkugler. Ej, det skal jeg jo ikke have, for det kan jeg ikke gå. Det er kun fordi bæren ikke havde træk fra mig. Det er piskeris. Nå. Øjeblik, jeg skal også lige... Pas din forretning. Hvad så? Det er bare i orden. Det virker. Er du ikke glad? Jo. Hvor er du bare forkælet? Ja, ja, ja. Og prøv at åbne køleskabet. Vil jeg spare, brød? Ja. Nej. Nej, hvor fint. Så der er en lille pakke til Naja og den store til os to. Det var da dejligt. Spændende. Okay. Bare fordi det er en vlog. Og nu vil jeg lave en kop kaffe til dig. Nej tak, jeg skal ikke have kaffe, jeg har i. Nå. Det skal jeg ikke have kaffe. Så skal du bare have en romkugle. Ja, det er min mavesyre, det kan jeg ikke. Det skal jeg ikke. Ja, her sidder vi to så bare og spiser en romkugle. Mhm. Ja. Vi sidder bare og bliver tykkere. Det er ikke en dejlig dag, det er i dag. Ja. Mhm. Nå. Så er det med det ikke værd, er det? Solen skinner mig i hvert fald ikke. Det gør den ikke. Men ellers så synes jeg, det er en god dag. Ja, ja. Det er fint, Anne. Finder der lige gå på toilet. Han har ingen idé om, hvorfor jeg giver ham gaver og blomster. Har købt hans yndlingsmad. Han har glemt, at vi har bryllupsdag. Hvad siger du? Nu tror jeg, at 10 øren den faldt. Er det ikke noget med, at vi blev gift eller hvad? Jo, den 1. marts. Tænk nu, at det var da mærkeligt at opfølge sådan. Nå, jamen, det er lidt med det der. Det er vores bryllupsdag. Ja, det er rigtigt. Hvor mange år har du været gift med mig? Nej, det er jo et mærkeligt spørgsmål. Det er jo lige, det er ikke særligt medkommende. Nej, hvad? Nej. Du har lige haft sølvbryllup. Hvad? Du har jo lige haft sølvbryllup. Og så er 26 år? Ja! Nå! Ej, jeg kan huske det! Du husker det næsten! Det gjorde jeg da! Jo, næsten. Ja, men man kan ikke gå og huske det hele andet. Ved du hvad? Det er fødselsdag, der er jul, der er bryllupsdag, der er børnens fødselsdag, og der er valentinsdag, og der er påske, og... Jeg kan ikke huske det hele. Jeg kan ikke huske det hele. Det kan du ikke, skat. Nej. Men, vores bryllupsdag. Jamen, tillykke med det. Tak! Ja, tak. Mm. Nå, jamen så er det jo... Du har garanteret sagt, nu skal vi se, hvor lang tid det går, før han opdager. Ja, jeg var lige ved at skulle til at finde vores bryllupsbillede, sådan at ligge op på dit skrivebord, sådan diskret. Så slog du mig fuldt. Det er tit, du bliver forkælet, men det er ikke ret tit, du får blomster. Nej. Lige om lidt, så kommer Naja hjem fra skole, og så skal jeg med hende til frisør. Så må vi se, hvor meget hun skal klippes. Det bliver også lidt spændende. Hun skal godt, skal klippes. Ja, hun skal. Hej. Hej. Når du er kommet hjem fra arbejde. Ja, arbejde 8 timer, står op klokken 5. Ej, hvor du dygtig. Gik det godt? Ja. Du er dygtig. Tak, jeg står op før 5. Ja, det gjorde du. Jeg har blødt og alt muligt. Har du blødt? Ja. Det er meget hårdt arbejde. Vi afslører ikke, hvad det er for et arbejde, men I kan godt høre, det er meget hårdt. Og det er meget crazy. Ja, det er virkelig. Hvad er der sket, Trucker? Ja, hans vinduesvisker er jo faldet af. Ej! Det må du jo have gjort, da du har pyntet den. Hvad for en vinduesvisker? Ja, den der jo. Den er vi ikke, hvor han har den. Nå, vi skal hente Naja. Hej, Muse! Ej, hvor var du heldig, jeg lige kunne hente dig. Har du fået meget hår af? Har du? Ja. Jamen, de der krølle der, det er jo bare noget der, med krøllejern. Det er så hvad det er. Det er fordi, jeg har fået etager. Jeg kan ikke huske, hvor langt det var for. Det er da virkelig fint. Jeg skal lave en TikTok med Fami. Ej, det er for mig. Det er for mig. Så er det blevet aftensmadstid. Trucker, du er så heldig, du skal have smørbrød. Ja.
Og vi fejrer det med flag. Ja, vi gør. Så nu vil vi bare nyde vores mad. Og Max og Leila, de er taget til Kolding. De skal ud og spise. Kommer først hjem senere. Men velbekomme. Ja, tak. Vi har kastet os på sofaen. Men der sker faktisk ikke ret meget mere i dag. Ikke meget mere. Det er godt nok. Vi tager 26 år mere. Det er lang tid. Ja, det er virkelig lang tid. Nå, det må vi jo så se. Tak for dig, Mus. Tak, og selv tak. Tak. Og tak for det, I så med. Ja, vi ses. Kan I have det godt derude? Op i ordentligt. Vi ses. Adios. Bye. Næste dag kom min søde truckermand hjem med en buket blomster til mig.